Karin skal gifte sig stige, mellem den og vilje dig. Brian skal gifte sig stige. Så det er begge to. Så nu håber vi er færdige nu. Nej, det er ikke færdige nu. Nej, vi har nemlig sådan en rigtig god tradition her på Ritz. Karin, du skal give Leo et kys, og Brian, du skal give mig et kys. Nej, det var ikke så nemt. Nu skal vi nemlig have en lille sang, der hedder Kalde Kærlighed. Den er til jer.